Christoffer Columbus. Christoffer Columbus var en opdagelsesrejsende. Han blev født i 1451 og døde i 1506. Han er født og opvokset i Genova, der ligger i det nordvestlige Italien. I 1479 slog Columbus sig ned i Portugals hovedstad, Lissabon, hvor hans bror Bartolome Columbus var. Han giftede sig med Filipa Muniz y Perestrello, der kom fra en fornem slægt med gode forbindelser i hoffet. Og sådan fik han adgang til den handel i Afrika, som Portugal ellers kun forbeholdt sine egne borgere. For det portugisiske kongerige var det et overordnet mål at finde den søvej, der førte til Asien syd om Afrika. Man ved ikke med sikkerhed, hvornår Columbus fik den tanke, at der måske var en lettere vej til Asien. Han tænkte, at hvis man sejlede vest hen over Amerika, som man i øvrigt ikke vidste eksisterede på det tidspunkt, ville han komme til Asien. I 1484 og igen i 1487 fortalte Columbus sin plan til den portugisiske konge. Men kongen foretrak ruten, der gik syd om Afrika. Så han finansierede ikke skib til Columbus. Christoffer Columbus drejede mod Spanien, i håb om, at de spanske regentpar Isabella den første og Ferdinand den anden ville lytte til hans plan om en muligvis hurtigere rute til Indien. Christoffer Columbus fortalte regentparet om hans idé, men de finansierede foreløbig ikke Columbus' idé, fordi de syntes, at Columbus' beregninger byggede på forestillinger om, at Asien var langt tættere på, end det faktisk var. I 1492 besluttede regentparret at finansiere rejsen som et eksperiment, også selvom Christoffer Columbus krævede en ekstravagant høj belønning, hvis rejsen lykkedes. Christoffer Columbus fik en lille flåde bestående af tre skibe kaldet Niña, Pinta og Santa Maria. I 1492 kom Columbus til Amerika. Han kaldte de indfødte for indianere, fordi han troede, han havde fundet Indien. Han gennemførte i alt 4 rejser. Selvom det var Columbus, der genopdagede Amerika, var det Amerigo Vespucci, der lagde navn til kontinentet. Christoffer Columbus døde den 20. maj 1506 i Valladolid, Spanien. Man mener, at han døde af en tropelidelse, som han fik 3 år forinden. Han døde i den tro, at han havde fundet den lettere vej til Indien. Han blev begravet på en lille kirkegård i Valladolid. Selvom mange betragter Columbus som en helt, er det langt de fleste amerikanere, der synes, at han er en tyran. Evil. Pure evil. Invader. He got lost coming here, and he's the one that named us Indians because he thought he was in India. So he's not a good figure to the native community. Confused? I don't think we should have a holiday for it. Pain. Claiming North America as like land that could be claimed and could be taken. It's the start of a lot of pain. Christopher Columbus. I guess ignorance. Oh my God, murderer, rapist. Genocide. The atrocities committed, just grotesque. And the scars are still felt today. Evil. Evil. Fuck him. Yeah, fuck Columbus. Fuck Christopher Columbus. That's a big fuck you. He's the first terrorist in America, that's for sure.